været sammen med The Boys vs. Girls. I dag har min storsøster med. Ja. Og det er Janni. Jeg fortalte jo her tidligere i dag, at jeg var i Tyskland i går. Og så nu, der skal vi til at smage det. Så skal vi ikke til at komme i gang. Jo. Starter vi med dit eller mit? Ja, og vi rangliste det fra 1 til 10. 10 det er det bedste, og 1 det er sådan, at vi ikke kan lide det. Så vi begynder bare. Og vi starter med sådan nogle jordbær. Nogle blødser. Sådan nogle her. Er du klar? Ja. Hvad vil du give den? Jeg giver den et 8-tal. Jeg giver den en 20'er. Så er vi nået til den her sutter. Ja. 1, 2, 3. Jeg elsker virkelig dem her. Det var 30 siden første tænderne. Så man skal slikke den. Hvad giver du den? 7,5. Jeg giver den en 6,5. Der er den her. Lossepladsen. Bolsjer. Hvilken vil du have? Jeg er lidt dog. Jeg tager 2. Og så den her. Det er lossepladsen. Bolsjer. Ja. Min er med lakridssmag, kan jeg lige godt sige. Den var også sort, og jeg er ikke racist. Min er brun. Er du racist? Nej. Og den smager af... Den smager af... Ja, den kan jeg ikke nok sige. Nå. Hvad giver du den? 5 eller 6. 5,5. Jeg synes, de er så gode, at de kan komme op på en 9. Så den næste, vi har, det er dem her. Bolsjer igen med kaffesmag. Og de smager bare god væske. 1, 2, 3. Der giver gurken. Jeg giver den sådan. En 7'er. Jeg giver den en 5,5. Altså det starter sådan med at smage kaffe. Og så kommer sådan en karamel smag med. Ja. Men jeg tror, at vi skal til at slutte den her video af. Alt efter hvad jeg siger. Nøj.